Hospitals are facing major challenges with demands for increased efficiency, a high level of patient safety, and a better working environment. ASCOM helps hospitals all over Scandinavia find the common thread running through systems and work processes. One hospital that has made a lot of progress is Erliv Hospital. In the hospital ward of tomorrow, there is seamless interaction between the staff, patients, and systems. With the patient in focus, the systems are integrated with each other, from administration and the nurse call system to porter booking, critical alarms, and test results. The goals are optimized flow and a high level of patient safety. And technology is one of the routes towards achieving these. Her på Herlev Hospital har vi en lean-strategi, hvor vi arbejder med at skabe gode arbejdsgange, der understøtter patienternes forløb. Og i høj grad prøver vi at lede efter teknologi, der kan understøtte de gode arbejdsgange. Det allersværeste, det er koordineringsopgaven, at man får stillet al den viden og engagement og kunden til rådighed i den rigtige rækkefølge, så patienten oplever nytte af det i forløbet. Teknologi er en af værktøjerne, der skal hjælpe os med at synkronisere vores hverdag, så vi kan bruge hver enkelt medarbejders viden over for hver enkelt patient på det rette tidspunkt. Integrated systems are one thing, but they must also be accessible wherever and whenever they are needed. Priority alarms, messages, and nurse calls must reach relevant staff members regardless of where they are in the hospital. Nu har vi med et nyt system fået mulighed for at prioritere arbejdsopgaverne. Vi kan se, om det er en alvorlig alarm eller det er en mindre alvorlig alarm. Hvad alarmtype det er, altså vi kan skelne de uvæsentlige fra de væsentlige, og dermed kan vi prioritere, hvor går den enkelte plejeperson hen. Vi får for eksempel blodprøvesvar direkte ind på telefonen og kan reagere med det samme. Det har helt klart øget patientsikkerheden. The human brain is visually oriented. That's why relevant data on patients and treatment measures is presented on large screens, phones, and other portable units. This gives the staff a good overview of nurse calls, alarms, patient activities, and assigned responsibilities. De nye skærme de giver os et overblik både fagligt og i forhold til logistikstyring. Fagligt giver det også et overblik på den måde, at vi kan se dels hvem patienten er og hvor patienten ligger. Vi kan se, hvor lang tid de har været indlagt. Vi kan se, hvor gamle de er. Vi kan se, hvilken diagnoser de er indlagt med. Vi kan se, hvilken behandlingsplan der er lagt for dem, og hvilke undersøgelser der er ordineret omkring patienten. Vi fordeler personalet på tavlerne til patienterne, sådan at patienterne de får den personale, der har den rette kompetence. Jeg synes, vores arbejdsgange er blevet mere effektive. In the hospital ward of tomorrow, the nurse call has been replaced with communication. The staff can see the name of the patient who is signaling for attention, enabling them to offer more personal care. The wireless system also makes it possible for patients and staff to talk to each other via the telephone. This gives an increased sense of security with less running around. Men vi havde et klokkesystem, hvor den hele tiden var hørbar indtil klokken blev taget. Det vil sige, at patienten havde ringet efter personalet, så afventede vi så, at personalet skulle afbryde den her klokke. Når flere patienter ringede samtidig, så lød det som om, at den samme klokke ringede konsekvent. Og det vil sige, at man havde en oplevelse af, at der ikke var nogen klokker, der blev taget. Det er jo et stort pres i hverdagen, at man har en oplevelse af, at der hele tiden er nogen, der kalder på en. Og der har ASCOM været med inde og hjælpe os med at få det mere målrettet, så det er den aktuelle plejepersonale, der får opkaldet for den relevante patient. Så man får meget hurtigere direkte kontakt til den patient, som har behov for hjælpen. Det betyder, at vi for det første ikke går forgæves, og for det andet, at der er ro i vores arbejdshverdag. Og det har stor virkning på vores arbejdsmiljø. Porters no longer need to write down their tasks on yellow papers. They automatically receive information on the assigned task and the name of the patient in the phone. This minimizes the risk of errors and creates a more personal relationship with the patient. Før tiden var det sådan, at når man rendte rundt med en telefon, så blev man kaldt op på telefonen og kunne få flere forskellige opgaver, mens man var i gang med en igangværende transport. Det undgår man nu ved, at man kun accepterer én tur ad gangen. Du kan være mere nærværende som portør, når du går med patienten og kun har én opgave ad gangen. Ved at få en tekstbesked på vores telefoner, gør, at vi kan aflæse CPR-nummer og navn direkte på telefonen. The systems in the hospital ward of tomorrow are based on open standards.
so that old and new solutions can be integrated with each other. Individual wards and the entire hospital can also be connected in common solutions. This enables management to identify best practices in all units and regions. Herlev Hospitals vision hedder højest oppe, tættest på. Højest oppe, tættest på skal symbolisere både vores vision om at kunne yde det ypperste på det højeste internationale niveau, både fagligt, men også teknologisk. Men tættest på også at kunne fremstå som nærværende og opmærksom på patienternes behov. Would you like to learn more about how to streamline work processes, improve patient safety, and gain a better overview of things? Contact ASCOM so that we can work together to create a common thread that runs throughout your systems and work processes.